Jeg vil lige vise jer, jeg har taget kassen med hjem fra lejligheden. Og det her, det er mine egne kartofler, jeg har sat til forspiring i forgårs, så de er ikke nået så langt. Men det her, det var dem, som vi satte til forspiring for noget tid siden på min video. Du kan se nogle fine skud, den har lavet hele vejen rundt. Og det er så dem, jeg vil sætte her på plastikken. Så det er bare at gå i gang. Det er et meget stort stykke, så det er bare en af gangen, inden regnvejret kommer. Så jeg starter lige med de her save, som vi satte hjemme i vindueskarmen. Det er det, jeg starter med. Altså, jeg har bare skåret et kryds med min kniv ned i jorden. Og kan se, det er jo jord, der er nede under. Og det er super fugtigt. Så graver jeg den op. Så en lille hul. Og se det. Okay. Sådan. Så meget jord. Og så bare en kartoffel ned i. Slut. Og det her, det er op. Altså, jeg ved godt, der spirer hele vejen rundt, men man kan ligesom fornemme, hvor de gerne vil op med bladene. Det er den vej. Og det synes jeg, vi skal gøre. Sæt den dernede i. Og så jord henover. Og det er ikke fantastisk god jord, det her, men det er nok nok. Så det er det, jeg bare gør. Og I står lige herovre, hvor der ikke blæser så meget, så I faktisk kan se og høre, hvad jeg laver. Det var en række. Og så kan man jo sige, at jeg bryster mig af, at det er gravefri dyrkning. Og det er det selvfølgelig ikke med kartofler. Man skal jo lige få dem ned i jorden. Men det, der er gravefrit ved det, det er, at når man lægger plastik henover, så skal man ikke hele tiden pøse jord ovenpå. Så det betyder, at jeg graver et hul i den her længde, graveskens længde, lægger kartoflen ned, og så skal jeg ikke gøre mere. Så gror den selv. Og jeg skal ikke ud og lægge mere jord ovenpå eller noget som helst. Fordi plastikken er sort, så det dækker jo ligesom for lyset. Og grunden til, at man dækker jord over kartoflerne, er jo for, at kartoflerne ikke lægger sig yderst og bliver grønne af solen. Så det er den måde, det er gravefrit, kan man sige. Det er super hårdt for ryggen, det her. Åh, det står lidt skævt. Jeg skal også lige huske sin kaffe, ikke også?
Og se min jord, det er sådan noget her. Hvis man graver i det. Dejlig lerjord, der er helt fuldstændig vådt. Fordi hver gang jeg laver et hul i plastikken, så løber alle de der vandpytter ned i jorden. Og det er ikke fordi jorden er sådan totalt våd. Det er bare fordi, når der kommer en helt vandpyt ned i et lille hul, så bliver det sådan her. Men det var det, jeg var nået i dag. Nu, det, hun kan være med til, det er at plante ærter, og det skal vi her. Vi skal plante ærter hele vejen. Der er lidt jordbær. Der er lidt jordbær og lidt mosegris og lidt jordbær. Så planter vi ærter her hele vejen. Og det er altså bare sådan noget kompost, egen kompostjord, vi har lavet. Så, hej.